Hvis du har lyst til at se top badminton, så er du hjertelig velkommen. I år afholdes det uofficielle europamesterskab for badminton U19 i Ishøj Idrætscenter. Seks nationer stiller op til mesterskabet, hvor Danmark står med et af de stærkeste hold. Gert Mikkelsen har arbejdet de sidste 35 år i Ishøj Badminton SB50 og har som formand stået for at tilrettelægge de spændende dage i påsken. Vi er i Ishøj Idrætscenter, og vi er i gang med de sidste forberedelser til vores stævne her i påsken. Det kører fra den 2. april til den 4. april. Det er det uofficielle europamesterskab for hold for U19-spillere. Og der kommer deltagere fra Danmark, Sverige, Holland, Tyskland, Frankrig og England. Og U19, det er garanteret for badminton på et meget højt niveau. Det er klart, at vi forventer, at Danmark ligger pænt til i turneringen. Danmark har tradition for ungdomsbadminton på et højt niveau. Og vi har da også, jeg ved ikke, en af herresinglespillerne, det er en Rasmus Fladberg. Og der er sikkert nogen, der kan huske navnet Fladberg. Det er Sten Fladberg, den gamle verdensmester, blandt andet fra 1991, hvor han vandt herredoblen i VM i Brøndby. Så der er også kendte navne med, men det er de store talenter, der kommer her og spiller. Selve stævnet starter fredag, det er langfredag, kl. 10, og der kører der så tre holdkampe på seks baner. Og der kører så igen kl. 1 om eftermiddagen, kører der igen tre holdkampe, og det er så det samme om lørdagen. Så når vi er færdige til den sidste afgørende runde, finalerunden søndag kl. 10, så har alle nationer mødt hinanden. Og så gør man det endelige regnskab op og siger, hvem blev europamester? Hvem er vinderen? Hvis du har lyst til at se top badminton, så er du hjertelig velkommen. Vi spiller primært i vores opvisningshal, hal 3. Der er masser af tilskuerpladser. Der er også kampe over i hal 1, og der er også plads til, at man kan sidde der. Og der er åbent kafeteria, så du kan også få en forfriskning hen ad vejen, hvis du har behov for det. Men kom og se det. Der er rigtig god badminton. Det er dygtige spillere. Der er ingen tvivl om, at der bliver mange spændende kampe. Vi kender jo ikke alle deltagerne fra Frankrig og Holland osv., men vi kender en del af de danske spillere, og vi ved, at det står for badminton på et meget højt niveau. Vi har en god trup, der er god bredde i det, og der er også en rigtig god top i det. Så jeg føler mig rimelig overbevist om, at søndag kl. 1 til præmieoverrækkelsen, så står Danmark øverst på skærmen, og det vil jeg glæde mig til at se.